Så skal vi ud og optage. Godmorgen. Godmorgen, Frederikker. Nej. Åbne døren. Simon. Jeg skal lige styre på udstyret nu, når det er en anden en, der har brugt det i går. Ja, det ser ud til at lægge der hele. Så det skal vi lige pakke. Vi skal ned til det, der hedder Vadehavet. Filme. Så det bliver dejligt med muligt vand. Hvor er det, vi er henne lige nu? Vi er på Kammerslusen. Kammerslusen ude for Ribe. Vi er ude på Kammerslusen, ude for Ribe. Altså, jeg kan ikke passe de gummihøjder. Ja, Kasper. Stik it out. Kan du filme mig heroppe dernede, hvor ynde de er? Den filmer. Ja. Så kom med den igen. Så er det godt. Tak, Iman. Ja. Nu er vi altså ude i naturen, og herude her regner vi altså ikke på lukken. Nej. Der går vi altså lidt over til den ene side, men det er her, den er. Og det kan da sidde bare på den enge, I er på her. Hold, hold, hold! Okay. Go, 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 go! Ej. Fuck, man skal være hurtigt her, mand. Fuck, man skal være hurtigt, og så sidder man fast. Min team foran. Nu får vi en team før fri, jo. Lammer den. Jeg er stadig herude ved Vadehavet, hvor der briser af helvede til. Thank you.
stranden der, så vi kom ind på fastlandet igen. Og de fik reddet teltet og det hele. Nu skal de til at læse det her båd herover. Den er rimelig lang den båd, og den skal hæves ned i, for den skal vi bruge i morgen. Super. Det er fandme en lang båd, mand. Det er nu en båd. Jeg tror, vi skal hjemme nu. Kæft, jeg er træt, jeg skal må redigere, mand. Videoen er ikke kommet op endnu i dag. Jeg har taget mig her i bilen, hvor jeg skal lægge skibåge på i vandet, så jeg lige sidder og redigerer nemlig. Jeg er rimelig meget bagud. Jeg skal ikke begynde at redigere. Oh, fuck, man, den kommer sent op, men det bliver noget lort. Fuck det. Den skal bare op i dag i hvert fald. Jeg har taget mig ind i bilen her, så sidder jeg og redigerer her imens. Jeg skal aldrig have gummistøvler på igen. Hvorfor er der ikke nogen, der har sagt til mig, at der ikke er kage nu? Hvorfor har jeg ikke fået det at vide? Hvis jeg får den, så får jeg den hule, jeg vil lave. Oh. No cake, no cake. Nu vloggen vi er gennem ud, så der er aftensmad nu, så vloggen kommer lidt senere op, men sådan er det jo, og nettet herude er så fucking fuck det, jeg glemmer at ringe der. Men nu skal vi råse ind. Jeg synes, jeg kan dufte kø. Hvis der er kø til aftensmad, så bliver jeg rigtig glad. Ja, vælger det hele. Og det regner. Jeg har fået... Det var for der hummer. Hvad er det her? Det er hummerkød. Det er hummerkød. Jeg tror, det er suppe. Gå med mig. Jeg kan ikke stå indenfor og skulle lave noget stumpbesvind. Hvad? Jeg tror, de kan klare sig. Åh, de kolder. Jeg ved ikke, om de... Jeg er bare blevet alt for mæt i min lille mouse. Ej, det skal jeg simpelthen ikke have rentet ud videoen, så jeg kan lægge den op. Kæft, mand. Ej, jeg fik for meget at spise, jeg gjorde. Skal jeg bare lige ned og lægge. Det må man gerne. Først er man bundegård, hvis det kører galt, og du dør. I forsikring, eller hvad? Ja. Er der ikke forsikring på? Fordi så går jeg personligt i bankerot. Og det skal bare ikke ske. Fuck, om jeg dør. Ja, det er jo din egen skyld. Det er, når det går ud over mig, det er et problem. Ja, jamen det er det, jeg siger. Nå, nu er vi på vej op til hvad hedder det, vores containertrailer deroppe. Eller slår jeg flik flak sut på min hest i Randers fjord. Flik flak sut på min hest. Hvad? Hvis du kan have noget sweet material til din blog, ja. Så er der en ørn inde i køkkenet. En ørn? Den sætning tror jeg aldrig, jeg har hørt nogen sige til mig før. Ej, der lugter bare numse herinde.
Der er ingen, der skynder sig at komme herind. Seriøst. Puh. Simon, der lugter virkelig af røv inde i det her hytte her. Hvor er det nøren han? Ja, så kan vi bare følge en... Vi sidder lige og hører om, hvordan han gør med ørn. Er man effektiv? Nej. Det er bare, han er bare udstået. Det er bare, at spiller smart med en udstået ørn. Ja, lige præcis. Det kan man vise dig lidt. Hvad hedder den? Mimi. Mini. Ja. Må jeg også snappe Mini? Vi matter lige Mimi. Mini. Eller hvordan snapper man en video? Du holder den bare nede. Ui. Hej gutter og gutinder, jeg vil sige godnat for i dag. Jeg snakker stadig ikke til dig, Simon. Jamen, så det skulle du advare mig først. Jamen, du er da ikke en gutinde for helvede. Jeg ved ikke, hvordan du er. Er du heller ikke en gut? Og... Nå, men jeg vil slutte vloggen her nu. I må sove godt. Klokken, den er, hvad er klokken kun? Er den ikke kun 20? Den er halv 9. Halv, for helvede, mand. Klokken, den er 8:30, og jeg vil hoppe til Mutski nu. Hvornår skal vi være i morgen? Skal vi være der 6:30? Skal vi være der 6:30? Ja. Hvornår fanden, så får vi ikke morgenmad, eller hvad? Jo. Hvornår er der morgenmad? 6:30. Nå, skal vi, jeg troede, du sagde, vi skulle være på sættet 6:30, mand. Vi er til morgenmad 6:30. Det er sgu da også en halv time før, end vi plejer. Ja. Vi skal ikke lave madpakker, vel? Nå, skal jeg op en halv time før, jeg er lige... Ah, for helvede! Skal i seng nu. Godnat, tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej, hej.